Vi har valgt salmen "Nu falmer skoven trindt om land" af Grundtvig, og vi starter lige med et lille resumé af salmen. Den handler nemlig om den danske sommer, senere sensommeren, og derefter overgangen til efterår og vinter, og hvordan Grundtvig finder alle de her overgange utrolig smukke. Hvis vi kigger lidt på den ydre komposition i salmen, så kan man se, hvordan den er opstillet i 10 strofer med 4 vers i hver, og den er lavet rytmisk, så det er muligt at synge med på sangen. Rimene hedder A-B, som man kan se her, som også hjælper til med at gøre den mere rytmisk, så den er nem at synge med på. Vi har valgt at starte med at sætte den i et socialhistorisk perspektiv i forhold til romantikken, den tid, som den er jo skrevet i. Og alle vores observationer, de er markeret med grøn her i teksten. Det vi har lagt meget fokus på, det er det her med Gud og religionen i salmen, som man ser her, hvor man ser både Guds gaver. I strofe 4 har vi valgt at tage udgangspunkt i, og han som vokser lod på jord, han bliver hos os med sit ord, det ord som aldrig klipper. Her lægger han altså meget vægt på ham og han, altså skaberen Gud, som også bliver nævnt flere gange i løbet af salmen. Til sidst i salmen, der hører vi så, at hele strofe 10 faktisk omhandler netop Gud og religionen her, hvor han beskriver hans ånd som værende i alting og værende alting generelt, som jo er meget lig med den romantiske tid. Så det er i hvert fald en af de ting, som Grundtvig har lagt meget vægt på i den her salme. Derudover så har vi valgt at kigge lidt på ordvalget, som vi har sagt er meget højtideligt og beskrivende, som var meget karakteristisk for netop romantikken. Vi har valgt at lave nogle eksempler markeret med gul her, hvor han beskriver den bølgende mark som nys, som guld. Så der ser vi altså en meget beskrivende, detaljeret beskrivelse af marken, meget billedlig beskrivelse. De gyldne aks og vipper, også en meget beskrivende beskrivelse af noget, som måske ikke er helt så romantisk, som Grundtvig gerne vil have det til at fremstå. Desuden så har vi også ved jordens strid og møje, altså igen en meget billedlig beskrivelse af, hvordan jorden også ligesom ændres i løbet af et år. Og der ser man også tydeligt den i et socialhistorisk perspektiv i forhold til landbruget, som ligesom var en af de meget vigtige erhverv i Danmark. Generelt gennem alle de grønne ser vi også utrolig mange eksempler på det ordvalg her, hvor han meget beskrivende og detaljeret beskriver, hvordan han ser på Gud. En evig sommer hos vor Gud i paradis vi finder. En meget smuk beskrivelse af, hvordan han i hvert fald tror på, og hvordan det var meget typisk at tro på, at Gud var ligesom ledsageren, når livet sluttede, op til paradis. Til sidst, så vil vi lige hurtigt nævne omdrejningspunktet i digtet, som man jo tydeligt mærker, at Grundtvig har meget fokus på sit fædreland, og er meget glad for sit fædreland, som man også ser i beskrivelserne. Og denne her religion i fædrelandet, og måden hvorpå han beskriver Gud som værende i alt, er ligesom omdrejningspunktet i det digt her. Og hvad kan man så sige, at han vælger så at pakke det ind i noget så simpelt som skiftende årstider.